Ja, så er vi tilbage i KT Gameplay med andet afsnit af Let's Play. Hej YouTube. Så er vi klar igen. Hvad skal vi lave? Vi ikke prøve at få lavet et hus op i det træ der. Jeg tror lige vi skal ud. Kunne du gå ud efter noget mad? For en gang skyld måske. Fordi okay, jeg prøver. Jeg har tydeligt brug for noget mad. Så laver du lige noget eller sådan noget. Hvad? Vi laver lige en ovn. Yep. I har desværre ikke givet os nogle emner, vi kan snakke om, så vi ved ikke helt, hvad vi skal gøre. Du laver en ovn, så finder jeg noget med. Yep. Jeg skal se her. Der er en høring. Men ja. Der er ikke så meget at sige. Skal vi se, om vi kan få lavet et hus op i det træ der, eller hvad? Jo, men jeg skal nok lige gå ud og skaffe noget, eller lave... Ja, skaffe noget... Jeg skaffer noget træ. Ja, så skaffer jeg med. Skal du ikke lige have det svært? Nej, det er det meget. Ja. Nå, okay. Og der er nok noget. Noget træ. Hey, der er den der missekat. Men jeg tror egentlig ikke, vi behøver at lave minen større, for vi fandt jo det der kæmpe store revne. Ja. Den er jeg over ved nu. Ja. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg får det sidste træ. Sådan der. Jeg kan høre en spider. Vi skal også have noget uld, helt klart. Ja, jeg har uld her. Jeg har en uld. Godt. Bare gå ud i sanerområdet der, det tror jeg faktisk bliver meget godt, bare lige sådan for at kigge. Jeg er ude i sanerområdet nu. Det er ved at blive mørkt. Ja, jeg kommer tilbage. Du må hellere skynde dig. Ja, jeg løber. Burde også det. Jeg skal også lige tilbage. Og jeg tror, der er en spider lige i numsen på mig. Nu hvis det er liv. Den. Vi mangler stadigvæk noget mad. Jamen, jeg kommer tilbage med 2 billeder nu. Ja. Zombie. Fuck. Jeg kan finde hjem, men hvis jeg kan finde hjem, så springer jeg kraftigt hjem i luften. Hvor godt jeg kan. Hvis nu får monsterne. Ja, men lige komme tilbage. Jo, jeg tror, jeg har fundet det. Jeg kan se det navn. Ja, vi har cirka filmet 3 minutter nu, tror jeg. Lykke. Jeg tager altså lige chancen. Nej, lad nu være. Jeg er snart tilbage nu. Jamen ikke det. Ja, ikke det. Nej. Jeg tager ikke. Jeg skal næste. Jeg lægger bare maden i kisten. Kommer du igen, eller hvad? Jamen, jeg er lige i gang med at lave et lille hjem heroppe. Bare lige sådan som en start. Jeg går ned og hugger i mine, så. Ja. Jeg skal passe på, at jeg ikke falder ned. Ja, som sagt, som før, så meget gerne komme med nogle
Jeg kan man sige. Emner. Idéer. Emner og idéer til, hvad vi kan lave. Snakke om. Sorry. Du kan høre det. Du er måske ikke lige så godt. Men det må I altså leve med. Jeg har kul her. Kul, det er dejligt. Kul. Jungle er mere dejligt. Jeg er meget godt for kul, så jeg får noget lys. Vi kan egentlig ikke bruge det til andet, fordi der er så meget træ i en jungle, det kan vi bare bruge som... Ja, nemlig. Jeg kan næsten ikke nå det. Den kommer op til dig, eller hvad? Nå, du må egentlig bare gerne blive. Jo, det skal. Men I må også meget gerne skrive om, hvad I sådan synes om det, hvad vi laver. Altså, om det... Ja. Vi vil gerne vide, hvad vi skal gøre bedre, så det... Hvordan går det deroppe i træet? Fint, jeg skal lige ned efter noget mere. Jeg hugger brænde. Shit, jeg fik et chok. Jeg hugger sten. Ja, det skulle lige så kæse med samme kronen. Ej, fuck, den dårlig kommentar. Hvad sagde du? Det ved jeg ikke engang. Yes. I am lost. Anything. Okay, jeg skal bruge noget med øks. Der. Ja, to sek. Den er 10 minutter over 2, mor. Ja, sorry, jeg lige snakker med min mor. Det må jeg leve med. I er ikke professionelle. Shit. Mama. Jeg kom op. Mor. Jeg har tørret mig. Jeg kan ikke finde ud af Minecraft, mor. Hjælp mig. Ja, det er dig, der ikke kan finde ud af det. Jeg kan sgu da sagtens finde ud af det. Tidligere kunne du ikke. Ej, det er ligesom også svært at finde ud af, når man aldrig har prøvet det før, ikke? Du har prøvet det før. Det har jeg. Jeg kan også finde ud af noget, så. Skal det så du Titanic i går? Jeg tror egentlig, vi har et emne, vi kan snakke om. Titanic. Titanic, det var da en nemt. Hvad? Der er jo ikke andet at snakke om. Det blev 100 år i går. Eller 100 år siden det sank. Titanic, det er en kæfilm, mand. Jeg sad og så den i går. Det er Scream 4. Det kan jeg anbefale. Den er god. Har du da set den? Ja, jeg så den i går. Kæft, den er hyggelig. Og den er faktisk meget sjov, faktisk. Hvorfor? Det er sådan en spøgelse, der bare har en sådan en kniv og bare stikker alle i. Lol, hvor nederen. Du kender godt de der kostymer, ikke? Ja. Som kostymespøgelse. Det er sådan en. Ja, jeg ved det. Han er sådan en, der rammer og skræmmer af muligt. Bare stikker om den i. Så siger han sådan, jeg er ude foran din dør, ikke op? Og så går de ud, og så banker den på. Så åbner den i, så er den der ikke. Så kommer der en sms, så står der, ja, ved siden af dig, så kommer han sådan hop, og så stikker han hende ned. Og så han er bare sådan, så ninja han bare overalt. Ninja skills. Tag ninja. Jeg har lige noget, jeg skal tilstå. Jeg er mere ninja end Tobias. Okay. Og jeg er så total ninja. Du er ninja, hvad fanden har du drukket for tiden? Hvad du drikker? Jeg drikker saftevand. Ja, det kan jeg sgu godt høre. Det smager... Nu har jeg 56 lys, er det nok? Du vil ikke sige, du har brugt alt kullet. Det har jeg heller ikke. Jeg har jo selv haft det, men jeg er stadig mere tilbage. Jeg har masser af kul. Nu kommer jeg også op til dig fra. Det er helt okay. Husk at lukke døren. Ja, det gør jeg. Det er på. Hvor er du? Er du ovenpå? Helt op.
Jeg har ikke mere træ. Jeg har ikke noget jo. Hvad fanden kommer du derop? Sådan her. Nå her. Okay, det kan vi ikke. Det er svært at komme op. Prøv at se her. Se her. Det er bedre. Hvad fanden kommer du op? Det ved jeg heller ikke. Fra den anden side. Rolig, Basse. Sådan der. Hvad er det her? Det er ikke ret sikkert. Det er jo anden etage. Det skal vi ikke gøre det med at se. Hov, du står i vejen. For helvede. Du står også i vejen, jo. To liv tilbage. Det er ikke så godt. Som der er en puma, eller den der. Og en creeper. Ja, har du blevet Ja, Skal jeg gå og hente kylling i fanden? det må du gerne. Du må også tage noget træ. Vi skal ud og have noget træ. Vi har ikke meget træ. Det er sgu ikke træ, vi har. Det er træ, vi har så meget ikke. Baby, I'm born this way. Men ja, der er sgu ikke så meget. Ja, der er kylling der. Og der er en creeper. Vi må godt komme til emner om sådan, hvad vi skal lave og sådan. Ej, hvad skete der for det, mand? Kan creepers teleportere sig? Det vil jeg gerne lige vide, folk. Prøv lige at skrive i kommentarer, om den kan det. Eller røg den ned. Det forstår jeg ikke lige. Skriv det i kommentarer, om I ved noget om en creeper, om den kan teleportere sig eller ej. Eller om det er bare Kasper, der er noget, Det var en bug. Jeg tror, det var en bug. Vil du have et stykke kylling? Ej, hvad sker der nu? Hvad, far? 2 sekunder. Ja, undskyld. Ja, kylling. Og hvad sker der for jer? Det er ligesom om jeg er fuld. Det må I lige leve med. Hvad? Hvad er du? Og jeg tror egentlig, vi er næsten nødt til at sige stop nu, gutter. Hvorfor det? Ja, vi vil jo helst ikke spole for dem igen. Ja. Det må jeg lige undskylde for. Det er vores fejl. Nå, ja. Vi ses. Lad os se på. Ja, vi ses Hej. næste gang.